Lige om lidt overrækker en meget, meget speciel trøje. Mødte jeg første gang, da jeg var holdt det første, eller hvor jeg var formand det første år til festivalen. Og det var fordi hun kom løbende hen mod mig, og så fik jeg en knuser. Og så tænkte jeg, tak skal du være, det sådan at være formand, så er det meget godt. Men det var fordi, som hun sagde, at normalt på det tidspunkt, der kunne man kun få riseøl. Men jeg havde indført en Tuborg, så hun blev så glad over, at hun kunne få en grøn Tuborg. Det er selvfølgelig Ida Hartlev. Som jeg synes er en fantastisk kvinde, når hun er herovre. Nu kønner jeg jo kun herovre fra. Jeg ved ikke, hvordan hun er i København. Hvordan er det? Det lyder rigtig godt. Nej, hun spiller med i Frederiksværk. Er det ikke rigtigt, harmonik? Jeg har opsøgt det hele i 94, og ifølge Ida, så mener hun, der kun er 2 år, du ikke har været her. Ja, så hun har været her i 28 år. Så tillykke med det, Ida. Og så er ja, sikke en ære. Tak skal du have, Gert. Og tak for de fine ord. Så det vil jeg jo glæde mig til at rende rundt med nu. Sammen med en Tuborg. Ja, det er jo ikke fordi, at jeg har noget imod jer eller noget, og jeg tror ikke, jeg er generet, altså jeg sidder med ryggen til jer, men det er fordi, jeg skal styre det her samtidig. Så jeg skal både være dirigent og basspiller og det ene med det andet. Men vi starter med at lægge ud med vores lille kendisspil, og det er Friserhummel. Jeg skal lige nævne, at vi spiller 3-stemmig musik. 3-stemmig. Yes. Ja.